Denne video handler om kaldesignaler og nødsignaler. Et kaldesignal består af forskellige dele. Vi starter med præfiks, som er den første del af kaldesignalet. I vores tilfælde er præfikset OZ. Så kommer et tal, det er et-tallet. Til slut kommer et suffiks, som er den sidste del af kaldesignalet. I vores tilfælde NY. Præfikset viser, i hvilket land licensen er udstedt. Alle danske radioamatører får tildelt et kaldesignal med et dansk præfiks. Amatører på Færøerne og i Grønland får tildelt andre præfikser end de danske. Kaldesignalet udstedes af Erhvervsstyrelsen. Danske radioamatører kan tildeles følgende præfikser: OZ, OU, OV, 5P eller 5Q. En radioamatør, som bor på Færøerne, får tildelt et kaldesignal med præfikset OY. Præfikset for en grønlandsk radioamatør er OX. Hvis OZ1NY ikke sender fra sin hjemadresse, så skal han stadigvæk bruge sit kaldesignal, men han kan tilføje et bogstav, som viser, hvorfra han sender. Det er dog ikke et lovkrav at tilføje dette bogstav. Hvis OZ1NY tilføjer et streg A efter sit kaldesignal, betyder det, at han sender fra en alternativ adresse. Det kan være fra en anden by, hvor han er på besøg hos en radioamatør og låner hans station. Streg M betyder, at man sender mobilt, altså fra et køretøj. Det kan være en bil, lastbil eller en cykel. Streg P betyder, at man sender portabelt, for eksempel med sin håndstation. Nødsignalet ved telefoni, altså tale, er ordet Mayday. Man sender Mayday nogle gange, hvorefter man lytter efter svar. Man bliver ved med at sende Mayday og lytte, indtil nogen melder sig på frekvensen. Nødsignalet ved telegrafi, altså Morse, er SOS. Man sender SOS, og man lytter indimellem, indtil nogen melder sig på frekvensen. SOS lyder sådan.